Det er altså en fucking flot frame. Jeg gør kun en cigaret herinde. Jo. Ja. Jeg har aldrig drømt om et... Hvis man stiller den ovenpå. Ja. What would happen? Men den er ret flot. Men jeg synes også... Kunne vi have den som et totalskud, hvor det er sådan der, og så... er det sådan der, der kommer gående. Du ved, de der slow zooms. Du kan se den der zoom ind knap. Den zoomer bare nu. Den zoomer derud af. Og så går den måske bare, eller et eller andet. Du ved, du finder ud af. Man kunne godt have skrevet en eller anden historie. Mener du, at vi skulle have lavet et storyboard? Jo, det kan vi godt prøve. Okay.